Hej, mit navn er Jens. Jeg har givet en flaske rødvin for den her plæneklipper, den virker ikke. Der er ikke noget liv i den, men det er en god plæneklipper. Vi starter med at tjekke, der er benzin på. Benzin lugter fint. Så har vi tændrøret hernede. Ja, det er helt sort. Så har jeg renset det godt af. Når tændrøret bliver så sort, så er det tit op, fordi den ikke får det luft, den skal have. Vi har luftfilteret her. Så lad os prøve at tage plastikken af og så luftfilteret og se, hvordan det ser ud. Og se, olien er der til et eller andet sted, så der er faktisk fin olie på. Olien er stadigvæk blank. Så sidder luftfilteret hernede under. Der er lidt. Hvad jeg lige skal lægge det benzinbad. Nu kommer jo det lige noget benzin. Det er svært ved at trække vejret, når det ser sådan ud. Det er derfor tændrøret er såret. Så bare ganske almindelig benzin. Så får det lige lov at stå en halv time eller en time. Så skulle det gerne være fint igen. Jamen nu har den stået en lille times tid og blødt op. Der er nok ikke andet for en lige at vaske den godt. Og det taget det værst. Jeg tror ikke, jeg kan få det hele af. Så lad os samle den igen. Nu har jeg sat tændrøret her med en skruetrækker, der inde og rører motorblokken. Så lad os lige prøve at se, om der er noget at gnist. Jo, der var lidt gnist. Prøv at sætte det igen. Så primeren lige ved at trykke 10 gange. Så lad os prøve at se, hvad den siger. Jamen den kører sgu da fint. Nu er græsset så lige slået, så jeg kan ikke rigtig prøve det af med motoren. Og trækket kører fint. Så en flaske vin, det var sgu da meget godt givet. Men tak fordi I så med.